Jeg synes, ældre er en fantastisk ressource. De har stort overblik, de har stor livserfaring, og så er der også rigtig mange ældre, som der er meget aktive i vores samfund. Med til at være frivillige, skabe gode oplevelser for børn, socialt udsatte eller for andre ældre. Jeg synes, det er meget vigtigt, at man som ældre kan blive ældre med værdighed. Og det skal være en af de bærende principper, når det er, at vi taler om, at man som ældre får behov for at få hjælp til de daglige fornødenheder, får behov for pleje, omsorg eller en plejehjemsbolig. Jeg synes, det er meget vigtigt, at Aalborg Kommune satser på kvalitet i vores ældrepleje. At vi satser på at lytte til de ældre, inddrage dem i forhold til de løsninger, vi finder. Fordi det her med, at man er ældre, der er man jo stadigvæk et fuldt fungerende menneske, med holdninger og værdier til, hvordan livet skal være. Og det skal vi ikke tage fra folk. Vi skal understøtte dem i, at de styrer deres eget liv, at de selv er med til at sætte dagsordenen, og det gør de ældre også. Og derfor så er det meget vigtigt, at når vi som Aalborg Kommune leverer ældrepleje, at vi inddrager de ældre, at vi tænker på dem, og vi sætter dem i centrum. Det handler om livskvalitet. Det handler om, at man som ældre har en masse at byde på og give af. Og det handler om, at man skal have værdighed hele livet. Og det vil jeg arbejde målrettet for.